Knud, jeg har spildt mit bedste år på en mand, der overhovedet ikke betyder noget. Pjok! Jeg er så træt af dig, træt af dine dumme løgne. Jeg er træt. Hvis du vidste, hvor træt jeg er, der er dine fine fornemmelser. Ingen stolthed, ingen ære, ingenting. Ingen engang dit eget barn har du tid til. Hold Birger udenfor. Og skal jeg også holde ham udenfor, Knud? Det siger jeg dig. At hvis du går nu, så rejser. Og hvor rejser du så hen måske? Til Jørgen, Knud, hva'? jeg advarer dig. Hvis du går nu, så er det forbi. Rejser helvede til! Se det reb deroppe. Der var der en, der hængte sig sidste år. Cykelknud fandt ham, og han var helt blå i hovedet. Og da de skar ham ned, ved du hvad så? Så sagde han bøh! Se, det bevæger sig. Du skal bare gøre sådan. Kan den lide at blive vasket? Jeg vasker den ikke. Jeg tog den, ligesom man gør i Bibelen. Hvorfor gør du det? Fordi stakkels Perle er blind. Og hvis man tror på Gud, så kan der ske mirakler. Og så kan Perle komme til at se igen. Er du sikker på, at det er den rigtige ende, du vasker den i? Der i! Den slap væk! Ja, det er godt, Werner. Der! En kappe, Werner! En kappe! Jeg skal være jer. Hvor er far? Far kommer ikke mere. Det er vi to, der er ligeglade med, ikke? Så vi to over til mormor. Skal være det rigtig dejligt at gå i vandet. Hvorfor skal far ikke med? Birger, far kan ikke lide os mere. Far vil hellere være sammen med en anden dame. Det er vi to, der er ligeglade med, ikke? Skal vi være sammen hele tiden og have det rigtig dejligt og noget i biografen og aldrig tale om ham mere, vel? Spis din mad, så kommer du for sent i skole. Første klasse op ad trappen. Skud. Tak. 3. klasse ned ad trappen til venstre. Tak. Kom, Birger. Tror du ikke, far kommer? Ej, hold nu op med det sludder og opfør dig som voksen menneske. Mor bliver så ked af det. Vil du gerne gøre mor ked af det? Nej, mor. Nå, så vask dine hænder, så går vi op og spiser. Mor er så sulten.
Er du ikke også det? Nej. Jo, du er. Skynd dig nu lidt. Jeg vil gerne vil se menuen. Vi har kun middagen. Så 2 middage der. Så gerne. Tillader de, at jeg sætter mig ved deres bord. Det er så uendelig trist at spise alene. Baron Axenhusen, Karl von Axenhusen. Jamen, værsgo at tage plads. Tak. Mor, jeg er søsyg. Nå, er du det? Men så går du ned og lægge dig, min lille skat. Så går det nok snart over. Så kommer mor ned til dig, ikke? Jamen, så siger jeg farvel. Sikke en charmerende mand, hva'? Han er gammel. Kirsten. Goddag, Jørgen. Jo, kan du se bedste nogle steder? Ja så, du er i Hjørring. Nej, det er jeg faktisk ikke. Jeg lader bare, som om jeg er det. Du har ikke forandret dig spor, Kirsten. Er det? Ja, det er det. Dag, jeg hedder Jørgen. Hvad hedder du? Biver? Du skal rigtig på ferie. Nej, jeg skal være skilsmissebarn. Nå, kom så, Bjørn. Nu skal vi hjem til bedste. Jeg har bil. Jeg kører jer. Hvorfor har du bil? Det er fordi, jeg er strandforud. Hvad er det for noget? Jeg holder opsyn med hele stranden ved Lønstrup. Med hvad der driver i land. Og med redningsbådene. Så holder jeg øje med klitterne, så de ikke bliver ødelagt. Bare du vil holde øje med vejen, så vi ikke bliver ødelagt. Jeg har også en lille gård med køer og høns. Har du ingen heste? Nej, jeg har ingen heste, men jeg har en rugemaskine. Kender du sådan en? Nej. Så må du komme ud og besøge mig. Så skal jeg vise dig den.